Det tror hun. Jeg skal lige tage en film, det er så fedt. Men hun vejer også 40 kilo. Ja, det er vildt nok. Ja. 44 kilo. Og hun har haft 52 engang. Men dyrlægen sagde, at jeg skal passe på, at hun ikke bliver for svær eller for tung for benene. Ja, for benene. Ja, fordi hun var ikke fed eller noget. Hun var fuld af muskler. Men dyrlægen sagde, at det er ikke godt for hende. Og hun har det også bedre, siden hun er 10 kilo nemmere. Ja, det tror jeg. Hun løber meget mere, og hun har aldrig smerter. Før var det sådan, hver gang hun har leget med en anden hund, så gik hun helt i 2 dage. 2 dage. Ja, det duer ikke. Hver gang. Og hun forstår jo slet ikke, hvorfor hun har smerter. Nej, det hun er jo bare lege. Men det er jo godt nok længere om at sætte op til 2. Ja, men nu leger de. Ja. Endelig. Faktisk med den hale der. Det kan han godt lige også sige. Jamen, Filou gør det samme. Hun lægger sig også op på ham. Er du ikke lidt tung, så jeg ligger ovenpå? Ja, hun gør det bare med maven, så ja. hun har bagbenene oppe. Nej.